Ja, det er lige før, ikke? Velkommen til The Wax Warrior Show. Vi er her på Vibe to the motherfucking FM. Sådan der. Så er vi godt startet. Husk, at hvis I sidder og lytter med på Vibe FM, så kan I også se med ind på Vibe FM's Facebook-page. Det kan I da i hvert fald. På vores Facebook-page. På Vibe FM's. På Vibe FM's YouTube-kanal. Og sikkert en masse andre steder, det ved jeg ikke. Vi er lidt over det hele. Jeg er Ian, og det er Benjamin. Hvis I kigger med, så kan I se, at jeg står og peger. Hvad sker der, players? Og her i baggrunden, hvis han lige vil komme frem i kameraet, så kan vi, så kan vi se vores gæst for i aften. Hey! TBS Music! Tobias, ja tak. Aus Deutschland, han ja. Spiller noget, han spiller noget lækker musik senere, og ja. Nogle hjemmelavede produktioner også, har jeg ladet mig få den her videre om. Ja, det bliver helt lækkert. Vi har lidt musik med. Vi har begge to fået nye plader. En ny lakrids. Ja, det er dejligt. Det her for eksempel, det er Earth, Wind & Fire i dejligt edit af Danny Cribbit. Så jeg tænker, skal vi høre den? Og det så, skal vi da der. Så spiller vi nogle plader bagefter. Ja tak. Lad os køre med det. Og velkommen til. Here we go. Brazilian Rhyme, den som på et af Earth, Wind & Fire's albums er sådan en lille 30-sekunders intro til et andet track. Der er der fundet nogle råspor frem, som Danny Cribbit har fået fat i, og så lige lavet sådan et 3-minutters track. 3-minutters intro? Ja, 3-minutters intro, men så man kan bruge som en lille middle thingy. Appetizer. Ja, præcis, for hvad der skal ske, ikke? Ja, tak. Yes. Du har noget lækker funky business kørende. Det er jo fucking Isaac Hayes, mand. Det er jo Shaft soundtracket, vi spiller lige med drenge og piger og sådan ladies der. And gentlemen. Yes. Det nummer, der hedder Be Yourself. Sådan. Og det er capital letters all the way through. Sådan der. Let's go. Here we go. Here we go.
Ja, tak til Shaft. Soundtracket med Mr. Isaac Hayes. Her får vi noget Reflex Edit. Den gode gamle Vernon Birch. Tracket, der hedder Get Up. I kender den måske fra D-Lights, Grooves and Hearts. Og vist nok også trommesporet samlet i et Jamiroquai track et eller andet sted. Men her er originalen i et Reflex Edit. Ja tak.
total swag der. Det var her lækkert. Der var lidt Groovers in the Heart indover. Og det var Get Up i The Reflex Edit. Herover Rick Wilhite med nummer, der hedder Analog Love. Oh yeah. Oh, the yeah. Godson. Det er det nemlig, The Godson. Han har mange aliaser, det her er en af dem. Her er Des Andres Remix. Det er blevet spillet lidt i showet før, men det er efterhånden ved at være lang tid siden, så jeg tænkte, at jeg lige skulle have en tur til. Oh yes, The Godson, Analog Love. Her til en lille boot til the motherfucking leg af den gode Saint-Germain. Ja, der er egentlig bare kommet en kick og lige lavet lidt rearrange på hans gamle store hit Rose Rouge, som betyder The Red Red Rose. Ja tak. Dejlig jazzy, fransker house. For the win.
Kalder mig smooth sailing. Det er dope mix, det der. Det var totalt dope i. Her er Times Are Rough, Tar. Ny skive. No dough, just cookies.
Oh yeah. Her part 4. Og det er andet track på C-siden. Og det hedder TV from 86. Her med en banger, der hedder Holder of Things. Let's go. Go, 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 go. Hvis I lige bliver hængende og hygger for vildt,
så tager vores æresgæst over lige om lidt. Vi tager lige en interview, krydrer det med lidt oregano og lidt basilikum. Og så går det bare derudad. Så bliver meget fucking hængende. TBS in the mix. In a second. Alright. Jeg skal lige skrue lidt ned her for volumen. Volumen. Så ved min side, et par meter væk fra mig, står... Nej, det er fint nok. Det er jo mikrofonernes skyld. Der står Tobias Petersen, a.k.a. TPS, PTRSN. Eller er det bare TPS? TPS, hvis det er professionelt. Professionelt, okay. Professionelt, ja. Okay. Må jeg have lov at sige, er du gal en lækker radioryst, du har til at starte med? Tak. Er du gal, mand? Det er klassik. Er det Tuborg Classic, der gør det? Damn! Ja. Hvad så der? Har du været på eventyr for nylig? Ikke så meget, som jeg godt gad at være. Okay. Var i Tyskland, men ikke for at spille. Det var kun for lille skyld. Ja, okay. Nå ja, hey. Ja. Det er noget med, du er fra Tyskland, ikke? Jo. Nå, jamen. Nå, du vil høre noget på tysk, som alle. Jeg er echt froh, hier zu sein. Det ser ziemlich geil aus. Det er for bladet. Ja. Kæft, mand. Hey! WaxWarriors! Nu på tysk. Nå, men Tobias, hvad... Du skal jo spille et sæt her. Du skal spille et sæt, som var en time her i WaxWarriors-showet. Hvad har du taget med? Lidt af hver. Lidt mere stille og roligt, end hvad jeg lavede sidste gang, da jeg var her for et år siden. Måske lidt mere soulet. Mm-hmm. Og nogle ting, jeg selv har lavet. Måske lidt mere optempo. Vi må lige se, hvor vi går hen. Okay. Hvordan stemningen bliver. Klart. Om I er klar på det. Fuck, hvor i orden. I orden. Det synes jeg er fedt. Et geil set. Ja. Rigtig geil. Jeg tænker, at vi så stille og roligt kører det track, som du spiller nu, ud. Og så trykker du nærmest bare play, og så tager vi den derfra. God idé. Skal vi gøre det? Yes. TBS in the mix næste team. Let's go. Fire gange.
Thank you.
We'll be right back.
Yeah.
sun's hard skin light. All this time I've been searching for something that was me. Yeah, no, no. And here you are, my shining star. There's something I can feel, and I'm feeling so alive, and I'm feeling so. Right there.
dealing with fire in an objective way. What folks think to me? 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 What folks follow up? What folks' problems are.
Yes, sir. Rebob. Et lækkert sæt fra TBS Music. Vielen Dank. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Det var helt i orden, det der. Det må man sige. Lækker tunes. Helt fra chillet op til lille discodrøn her til sidst. Det var sgu i orden. Jeg tænkte, jeg skulle holde den lidt til jeres stil. Ja, ja. Og, der var, og så var der også lige en enkelt TBS-produktion undervejs. Eller var der mere end en? Der var kun en. Der var kun en. Ja, der var ikke lige der var ikke plads til flere. Og det var da en gammel en. Det var en gammel en. Den er 3 år gammel. Ja, der var sådan et woom. Ja, der var lidt. Ja, den var meget stolt. Den lille ja. Topbølge der kom. Jo. Det var lækkert. Mange tak. Hvad hedder de? Hvor kan man opleve dig henne og gøre byen usikker? Næste gang på The Lock Lady i starten af marts. Jeg er ikke helt sikker på datoen. Jeg tror, det er den anden eller tredje. Ellers er jeg på Safeside cirka 2 gange om måneden. Yes. Og der har du så lige været, eller hvordan? Der har lige været. Ja, okay. Ja, og så først efter Lock Lady igen næste gang. Præcis. Ja, ja. Lock Lady bliver nok mere noget af det her. Noget stille og roligt. Safeside plejer altså at være lidt mere... Lidt ligesom her, det sidste nummer her, lidt mere, Dope. Lidt mere rowdy. Og lidt også mere rowdy. Lidt mere, også noget lidt upbeat, checky stuff. Jo, helt sikkert. Helt sikkert. Det er der plads til i hvert fald på Safeside. Fedt. Jamen, Tobias, altid en fornøjelse at have dig her. Tusind tak igen. Fedt sæt. Alle jer, der har siddet og lyttet på det derude, I kan glæde jer til podcasten, hvor I kan få lov til at høre det igen. Er det ikke sindssygt? Jeg vil meget gerne høre det igen. Meget beæret. Altså, de kan være meget beæret derude over at få lov til at høre det igen. Ja, og Shazam. Shazam det hele. Ja, præcis. Og hvis man hører det på Mixcloud, så er der faktisk... Så mange af tracksene bliver jo tagget jo. Men mindre de er meget, meget hemmelige, så bliver de tagget faktisk på Mixcloud. Jeg håber, mange af dem, jeg har spillet, er hemmelige. Ja, men så får vi at se. Ja, får vi at se. Men tak for det. Nu kører WaxWarriors den lige hjem den sidste halve time af showet. Benjamin, take it away. The Bandstar. Fortsætter lige showet her med noget helt lækkert. Pastør Lappe med et nummer, der hedder Nareal Sakella Foya. Jamla lomu, ha, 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 ha,
Pasteur Lappe. Ja, tak. FOV med K98 på den seneste Times Are Rough. Ja, tak.
Oh yeah. Hold kæft, vi er varme, mand. Lige her. Skud ud til Dorse Plantar, Rune. Vejse Kofod, hvad sker der? Fucking svensker, mand. Yeah. Håber, du har det lækkert. Skud ud til ham, fordi at, han gav os en heads up på den her plade. Den hedder In Any Case. Her er Kutuavne med Keep On Making. Det var In Any Case. Let's motherfucking go. Frankie!
Hvad var det, vi fik før, Benjamin? Var det... det var... noget? Det var noget helt sexet. Ja, fra In Any Case. Men videre til... on to the next one. Her er det Name. Swag. Yes. Jeg tænker, at the labelen har tænkt... hvad vil du egentlig hedde som kunstner? What is your name? Yes, yes. Så artisten her hedder simpelthen Name. Tracket hedder Vibraphone Bowed. Ja, tak. Tiden den går jo, klokken den slår og alt det der, som man siger. Igen er 2 timer gået alt for hurtigt, og showet er færdigt. Og tak til Tobias, TBS Music. Ja, tak. Og tak til Benjamin, tak til mig, tak til VibeFM, og tak til alle, der lyttede med. Og lyt med igen næste uge. Kan du huske, hvem det er, der er gæst? Alex Index. Oh! Alex Index, han kommer. Det bliver hard. Det bliver hard. Han kommer og fortæller om anekdoter fra opstarten af hans... nye label. Nye label, Index Live. Yes. Det glæder vi os til. Med swagger og t-shirts og helt lortet, mand. Vi må hellere sige farvel nu. Det bliver ordentligt vildt, ja. Vi ses. Farvel næste uge. Hej. Farvel næste uge, mand. Ha' det swag. Tusind tak, Tobias. Tusind tak, lyttere. Hej, hej. You have now entered the erection section. Også kendt som bonus hour. Til Carsten. Pot Carsten. Carsten.
myself crack the rap. Be like kings and be like pawns. They called us coons, now they call us cons. Street niggas be packing pistols. Terrorists be blasting missiles. Crips and bloods and retail thugs. CIA planes bring Colombian drugs. And don't push me cause I'm close to hell. The teachers of my neighborhood could hardly spell. And compared to them, prison guards get paid well. 10 years, no bells, 4 years a year. So forget about the statue of General Lee. Because the status of blacks are generally gonna end up in some penitentiary. Systematically, that's how they made it to be. Listen, they derailed the soul train and put a nightmare in every Martin Luther King. And privatized prisons are owned by the same slave masters that own the slave trade game. And racists no longer have to be racist, cause niggas kill more niggas than the KKK did. Now every time I hear a new Def Jam, niggas killing niggas like they Ku Klux Klan. I understand what's a nigga to choose, be the killer or be the dead dude in the news. I get it, what's a nigga to do? No education in the hood, got a nigga confused. Street living, tough conditions, brainwashed by the television. We lost in the world we live in. Double cross love, lost no religion. Street living, oh my gosh. Another brother got shot by the Sarge. Another cop got off with no charge. If you're black in the hood, you at large. You're guilty until you're proven innocent. If you're ivory, they treat you different. If you're ebony, they assume your temperament will be vigilant and they call you militant. And you'll get shot and they'll say the incident is cause you're belligerent. What a coincidence. Morning prayer, but you're still an immigrant. And if you ain't dead, you gon' see imprisonment. More niggas in the prison than there ever was slaves, cotton picking. There's more niggas that's rotting in the prison than there ever was slaves, cotton picking. So how we gonna get about the trap? Guns and books sell crack or rap. Street living, hustle or hoops. Guns and books get shot or shoot. Street living, ain't no rules. Break the law, make the breaking news. The life you choose could be the life you lose. Niggas getting stuck for them Nike shoes. Street living, ain't no joke. It's a cold world, better bring your coat. Revoke, cause the streets are broke. And now they wanna take away our dreams and hopes. Street living, no economics. No way out of the Reaganomics. Affected by the black plague, new bubonic. No comprende, we speak Ebonics. Street living, what's your position? You could take action or take a dick. Listen, you could get fucked by the system. Or you could say fuck the system.
For the road her fra TBS. Endnu en edit. Ja, tak. I'm not black, I'm OJ. Okay.